Ole Bjørn er 84 år, bor i Lumsås og har været kunstmaler hele sit liv. Han er uddannet faghandler, men faderen han sagde, at han skulle have en uddannelse, og Ole Bjørn han er en simpelthen gudsbenådet fortæller. Det her det er det allerførste maleri, han har malet i sin lange karriere, og det har han ikke skilt sig af med endnu. Ole, hvordan kan det være, at I havnede i Lumsås? Ja, det var jo sådan, at vi boede inde i København, og vi ville gerne have et hus på landet. Fordi jeg elskede meget så der. Jeg er født på Frederiksberg i en lejlighed på 4. sal. Og så var jo klart, at det var dejligt, hvis man kunne komme ud på landet. Samtidig så kunne jeg også male på en helt anden måde, end det der med, hvad kunne selvfølgelig, hvad jeg også gjorde. Altså gik ud og malede i på Frederiksberg nogle steder, men hvor man kunne stå lidt i fred. Men da du skulle i, ud af skolen og være noget fornuftigt, så duede det ikke at blive kunstmaler, så skulle du lave noget rigtigt arbejde. Det var noget, din fader han sagde. Hvad siger du, ja? Din far, han vil have, at du blev rigtig... Jeg har været uddannet frygtelig 4 år som faghandler. Det var forfærdeligt. Men det gik jo hurtigt. Altså, selv når man ser det med øjnene i dag, så er det et lille stykke, men det var ikke morsomt. Det er interessant. Til gengæld lærte du noget farver? Ja, det må dog sige. Altså, der lærte jeg mere, for det var nok en kedelig kæl, har vi været hos. Han var fagligt meget dygtig, så fred være med ham, det var jo godt, hvilket du også kan se resten af hylderne. Mange ting, jeg lavede selv. Hvor meget fik du malet under de 4 års læretid, hvor det var, du gik og var småsur? Jeg kan huske, min farfar var død, og jeg kan huske, at jeg havde fået hans skrivebord, og vi havde sådan et forholdsvis stort værelse, min bror og jeg. Og det der skrivebord, det havde jeg så fået lov. Og det må jeg sige ham, han var altså, at han kunne holde det ud og leve i den lugt. Men det sagde han altså åbenbart ikke. Det rørte ham ikke. Men der sagde jeg jo meget og malede på det skrivebord. Og da du så blev færdig som udlært maler, Svend, eller maler, ekspedient var det vel? Ja, det har jeg aldrig været. Jeg havde det. Jeg skulle ikke have noget med det at gøre. Nej. Så begynder du sådan at være kreativ, være kunstner? Jeg var jo allerede begyndt at male, da jeg var i faghandlerlærer. Og så sendte jeg jo ind til efterårsudstillingen. Og jeg må sige, det gik jo egentlig meget godt, hvilket jeg godt kan vise dig, hvis jeg har nogen af det endnu. Altså, det var i og for sig meget. Altså, jeg fik fine anmeldelser. Altså, det er jo sådan noget, der i den verden, altså, det gælder at få nogle fine anmeldelser. Og det fik jeg så. Og så malede jeg og malede og malede. Altså, det man gør som kunstner, man bliver ved med at male. Det er det eneste, man interesserer sig for. Altså, det er jo mange andre, der har fortalt om deres liv. Det er jo ikke bare mit liv, men det er alle disse mange kunstnere. Jeg har også kolleger. Jeg har blandt andet en kollega, som jeg meget godt kunne lide. Ole Finding hed han. Han bor forret heroppe. Han er jo også ligesom jeg, en ældre mand. Jeg tror da nok, han maler lidt endnu. Men jeg har da et billede af ham. Altså, ikke ham personligt, men med hans hånd. Altså, et rigtigt billede af ham. Over i stuen. Ja. Man har altid hørt, at de store, berømte, afdøde kunstmalere, de har gået ned til frisøren og spurgt, kan vi bytte med et maleri og en klipning? Har du levet som... Nej. Nå. Det ved jeg godt. De fleste, de vil du ikke have billeder. De fleste mennesker, de kan ikke fordrage kunst. Jo. Altså, ja, sådan er det. Men der er jo nogen, og dem er der jo nogle stykker af, og dem har jeg jo også solgt til.
Jeg kan huske Åge Damgaard over i Herning, som havde en stor skjortefabrik. Han har solgt mange billeder til. Han var meget god for jer kunstnere, fordi han købte for at støtte kunsten. Ja, han købte meget. Det må jeg sige. Altså, men altså, jeg kan jo ikke blive ved. Jeg kan jo ikke blive ved. Men det var godt at få sådan en mand, der engang ville købe nogle ting. Og så kunne han jo sige, det var tit han, hvad om jeg ville sende nogle billeder over til ham. Og så er det 3-4 stykker. Så siger han, jeg har tænkt mig meget. Hvis nu jeg køber 4, hvad får jeg den til? Ja, så tænkte jeg, skal du have det billigere? Top, sagde han så. Så sender jeg en check. Så er det i orden, ikke? Jo, det er fint. Så ærger du derovre, at du ikke tog 10% mere? Nej, det er sådan, gør man det jo ikke. Men altså, han var jo også en hæderlig mand. Og der var ikke noget med det at gøre. Men altså, så har jeg da. Nej, jeg vil sige, jeg har sådan på sin måde hudlet mig igennem, ligesom alle andre billedkunstnere. Været med i et fint galleri. Der var et tidspunkt, hvor det var, at du boede på et hotelværelse, og så en aften gik du ud og bankede på en dør. Hvad var det for en dør, du bankede på? Nu så springer vi lidt i det. Jeg tænkte, jeg vil se at tage ud hvor naturen er. Og ikke på Frederiksberg og København. Så jeg tog til Svendborg. Og så fandt jeg lige et billigt værts til at overnatte. Så ville jeg ud og sondere terræn. Og så gik jeg jo lidt rundt, og så var der en herre. Han havde jo godt set, at han var sømand. Og så spurgte jeg, kender du et sted, hvor man kan bo billigt? Et hotel. Skal du være med eller uden brændvin? Så sagde jeg, nej, jeg skal ikke have brændevin. Jeg skal bare have plads til at overnatte. Jamen, så gør du det. Og det gjorde jeg så næste dag. Så tænkte jeg, da jeg gik ud af Svendborg, og så kom jeg til en stor dejlig præstegård, så tænkte jeg, kan jeg vide, om man ikke kunne få et værelse der. Det var et pragtfuldt stort præstegård. Sådan et 2 etager, og så bankede jeg på, og så spurgte han, hvad er de? Og så sagde jeg, jeg kunne godt tænke mig at få en værelse, hvor jeg kunne få lov til at bo et stykke tid hos dig, så jeg kan sondere. Jeg er maler. Nå, du maler, og det er fint, sagde han. Jamen, det kan du godt få. Og så boede jeg der, og så. Selvfølgelig var det meget med havregryn med mælk på. Hvad fanden, det kan man jo godt klare sig flere længere tid. Men jeg blev så gode venner med den præst, fordi han havde et sommerhus over på Drejeø. Så der var jo ved at blive rigtig sommer, så siger han, Ole, vil du med over til Drejeø? Jeg har et dejligt sommerhus. Ja, det vil jeg da meget gerne. Men nu har vi diskuteret meget. Jeg fortalte dig, at jeg havde været på Askov. Og det synes jeg var vældig godt. Og så kunne vi jo så diskutere de religiøse spørgsmål. Han var jo præst. Han var jo nu meget morsom at tale med, synes jeg. Altså, han var ikke så forankret i kristendommen, så han ikke gerne ville diskutere religiøse spørgsmål. Men det, ja, sådan er det jo. Var det på det samme sted, Tom Christensen, han boede? Ja, han boede over på Tunø. Og der var sådan en færge, der gik på Svendborg til Tunø. Og så tænkte jeg, at jeg ville tage over og besøge ham. Og det gjorde jeg så. Nu må jeg sige, at jeg var meget begejstret for Tom Christensens lyrik og digtning. Og så kom jeg over. Så sagde jeg, jeg kommer for at besøge dig. Jamen, det skal du være velkommen. Så sagde jeg har ikke rigtig ligesom nogen bajer, men jeg har en aftale. Købmanden kommer med en kasse øl, når jeg skyder med den her. Han er sådan en pistol, han kunne skyde med i luften. Og der ventede det ikke mere end 20 minutter, så var der en kasse øl.
Og så kom jeg til at tale med ham. Men det er jo det her, at når man har været på Askov, så berører man jo mange, og berører jo et højskoleophold, jo mange ting, altså mange ting om tilværelsen. Og ja, fortalte jeg her jo Ole Wivel, jeg boede i hans hus. Det er sådan på Askov, at der er forskellige huse, hvor lærerne boede og også havde elever boende. Og jeg boede som sagt hos Ole Wivel. Og det var meget, meget sådan interessant. Og han var bestemt, jeg synes bestemt, der har været sådan kritiske ører. Han skulle have været lidt på den forkerte side. Hvad fanden? Han har jo været ung menneske. Men når jeg tænker sådan på, jeg tror sgu også, det er løgn. Men han skulle være lidt, have været lidt, altså, haft ører efter den nazistiske. Det sagde man. Men de kunne jo altså ikke hænge ham op. Men det er jo også grusomt, som mennesker har travlt med. For jeg mener, han har lavet digtning om tilværelsen. Men han er lige så god som alle andre. Altså, vi ved jo også, at slemme mennesker igennem historien har jo skrevet med underlige ting, ikke? Jo, men han er vel en anerkendt kunstner, og man tænker ikke så meget på, hvad hans fortid var. Hvad siger du? Man tænker ikke så meget på, hvad hans fortid var. Nej, det synes jeg heller ikke. Men sådan var det jo. Men det ved du godt, der er altid nogen, der vil gerne vil finde nogle dårlige ting. Selvfølgelig kan jeg da godt se det. Det er lidt trist. Men jeg kan godt lide ham, hans digtning. Jeg tænker ikke på hans person. Det kan jo være lige meget. Men hans digtning, synes jeg, er meget god. Det er på høj plan. Du har selv lavet en bog med digte i. Hvorfor slog du over på det lige pludselig? Nej, det er jo, som du kan selv se, at det er sådan utroligt, som den natur, man lever i. Altså den verden, i den verden, man lever i. Jo mere man er åben over for den, så sniger der sig også i de nogle religiøse tanker. Og det var det jeg ligesom har ville ligesom fortælle og udtrykke, men altså mest sådan tankerne om den virkelighed og den natur, som jo er ufattelig skøn, jo i virkeligheden også det modsatte, kan man på, hvordan vi ser det. Man kan jo også se tilværelsen på mange måder, også for dyrene. Alting, det er jo ikke rosenrødt tilværelsen som sådan. Nej, men man kan gøre den spændende, og du har gjort din meget spændende. Du har lavet 32 forskellige udstillinger, eller deltaget i 32 forskellige udstillinger. Du har jo været, igennem dit liv har du været ufattelig aktiv og produktiv. Åh ja, jeg kan som engang huske det. Altså, det er det mærkelige ved, at man tænker, hvis man lever meget i nuet, og det gør jeg, ja, selvfølgelig også med det, der hedder døden, og det, der hedder tilintetgørelsen, men også den der fantastiske nu-øjeblik-oplevelsen. Og det er den, jeg egentlig mest har malet. Jeg ved ikke, om du kan se det, men om du får noget af den følelse af liv. Det håber jeg da. Du har været i Frankrig i en del år sammen med en masse kreative mennesker. Hvorfor er det, at kunstnere de mødes i Frankrig? Jamen det kom så af. Og ja, altså min professor, det var Egil Jacobsen. Og han synes, jeg skulle se at komme til Frankrig. Kom ud af hullet, som han sagde. Han havde jo selv jo været dernede. Og så fik jeg det franske statsagat, og så pakkede vi vores, min første kone, og jeg er afsted dernede. Og
Og så var jeg jo heldig, så var jeg ude og besøge Robert Jacobsen, som han sagde, at jeg havde været sammen med Robert i København, og sagde, at du skal tage ud og besøge mig, når nu du kommer derned. Og det gjorde vi så. Og så sagde han, vil du være min kone, hun har et hus i Morfamé. Jeg ligger sådan 5 kilometer herfra. Der kan ikke bo så længe. Så længe jeg vil mere eller mindre. Og det vidste jeg, opdagede jo også, at i Frankrig er det sådan, at du kan ikke lade huset stå ubrugt hen. Så kan folk bare ganske besætte dem. Så på mange måder så kunne man sige, at det var heldigt for at finde nogle mennesker, som passede på huset og slog planerne og alt det der. Så, ja. Så der kom vi så til at bo i 3 eller 4 år. Ja. Det var en dejlig, dejlig tid. Det legat, du fik, kunne det holde i de 4-5 år? Nej, det er det. Jeg tænker, jeg har nemlig en onkel, der er billedhugger. Og han fik det italienske statsgat, det der svarer til det franske. Han kunne bo i et dejligt værksted. Han kunne købe en marmorblok og hugge en ting, ikke? Nej, det er det. Alt det der, det kan du se, det er at folks vrede overfor, og nu siger jeg det. Det er det, altså vrede overfor, hvad der hedder kunst. De skal sagtens ikke sidde der og hygge sig. Altså det er jo sagen, at... Men altså, jeg var jo heldig, og jeg var jo gift med en meget sød kone, og hun var sygeplejerske. Og det var jo ikke rigtig, så tog hun et job, for hun kunne heller ikke holde ud og ikke arbejde. Hun var meget ivrig sygeplejerske. Og siden også boede en dansk, hvad hedder det? Var det ikke geogram, han var. Var han sat ved ambassaden i Paris. Og hans kone, hun havde været overlæge på et psykiatrisk hospital nede i Sønderjylland. Så min kone og hele, de fik jo talt virkelig sammen. Fordi min kone, hun stod jo over for hele tiden patienter, som havde nogle symptomer, hvor hun mente, at de har fået forkert medicin, ganske simpelt. Og så kunne hun jo tage, hun hed Elvira, et dejligt navn, ikke? Elvira, og hende kunne jeg også så godt lide. Men så kunne Nadie ligesom få klaret af, hvilken medicin de skulle have. Så der var jo masser, der kom op og gå igen. Og få det nogenlunde hyggeligt, så kunne gå. Men det var hende forstanderinde, jeg var ikke så glad for. Det var nemmere at den liggende i sengen, ikke? Ja, der har jeg sig igen. Mennesket er så rart, ikke? Det er så rart. Uha. Du har fået mere end det ene legat. Du har fået 5 legater. Er det noget, man søger, eller er det noget, man bliver tildelt? Ja, jeg ved ikke, om det kan være, der er noget, jeg er tildelt, men de er så små. De er blevet små. Med tiden. Inflationen har jo ædt dem. Det jeg prøver at fortælle dig med min onkel der kunne være så længe ned og hugge en skulptur i marmor. Men sådan er det jo. Der er ikke noget at gøre ved det. Så har du også lavet en masse, eller masse, du har lavet 27 separate udstillinger. Er det noget, hvor du går ud til en eller anden, og så siger, må jeg udstille her hos jer? Ja, men det er folk, der gallerierne, de ringer jo til en og spørger, hvad vil udstille, og så siger man ja. Og så skal man altså ligge og køre. Det kan jeg overhovedet ikke mere, men det kunne jeg, da jeg havde min egen bil, lille bil, at køre med. Så kunne man sagtens køre til Aalborg og overnatte der sammen med min kone. Og så der er jo fantasering, og det var meget hyggeligt at træffe mennesker, som så købte en ting,
Jeg traf mig lige pludselig nogle mennesker, som altså endda ville betale det bedste, som mennesker har, det er penge for ens ting. Du har også været aktiv heroppe i Nykøbing Sjælland. Du har startet en kunstnerforening. Nej, jeg vil ikke sige, at jeg startede den, men vi havde en elektriker i byen, der ejede et pakhus, og så var det gerne ville lave om til et sted med at udstille kunstnere. Og det gjorde vi så, og gjorde det så pænt i stand, som vi nu engang kunne ved Knufedt. Og så fik vi lavet den første udstilling, og den synes jeg gik virkelig godt. Det var i 2 etager. Men sagen var, når det rigtig regnede, så regnede det sgu igennem. Det var sgu ikke så godt. Ja, så var der ikke andet, at vi måtte have fat i et firma, som kunne fuge det der. Det gjorde de også, men det hjalp ikke. Det regnede alligevel igennem. Så malerierne de blev solgt til halv pris, fordi der var kun halv maling på? Det gjorde de som ikke. Det gjorde de som ikke. Så at de skulle få den for halv pris, for så det skulle være, ikke? Nej, altså, så senere hen, så blev det rigtig, rigtig lavet. Så overtog kommunen det. Og nu er der rigtig mange aktiviteter deroppe. Ja. Du har været meget kendt i hele branchen, eller er stadigvæk. Hvad er det for forening, du har været med i? Jeg var medlem af M59. Hvad er det for en forening? Ja, den eksisterer ikke mere. I hvert fald ikke på papiret. Altså, men i mange år udstillede vi ude på den frie. Og hvert år havde udstillet, hvor vi så udstillede 5-6 eller 7 billeder, eller 3. Eller hvor mange man synes, man havde, der havde den kraft, som skulle til. Du har virkelig kendt mange kunstnere gennem dit liv. Ja, det har jeg i og for sig. Det har jeg. Det er. Og du ved, det er sådan, man. Hvad mennesker man har kendt, når man er blevet. At du er heller ikke helt ung, så ved du godt. Sådan ligesom. Det første, man ligesom stiger på det område, man ligesom vil have frem. Så kan man godt huske det, men det er jo en strøm af liv, som man ligesom skal have fat i, og så stiger på det, og prøver at se. Det er derfor, jeg har lavet de der digte, lige efter dig, hvor jeg ligesom sådan har vil fortælle lidt om den strøm, som man modtager som menneske. Men når man er 84 år og hele tiden har suget til sig og hele tiden har ydet og bidraget med noget, så har man jo også opnået noget med livet. Og på sin vis, jeg synes, jeg skulle have gået meget mere hårdt til den. Til bajerne? Nej. Jeg har aldrig været meget drikkende. Hvad er det så, du skulle gå hårdt til? Kvinderne? Nej, heller ikke det. Jeg har været gift med 2 kvinder. Begge 2, og jeg har aldrig været skilt sådan i den forstand. Og halvdelen af de 2 kvinder er du sammen med stadigvæk? Ligesom skulle have malet noget med, men jeg kunne på den anden side ikke gøre. Jeg har jo malet ret meget, og det er jo kun lidt af det, at du kan se de bunker. Altså, det er jo ligesom. Ligesom forstår du. Hver dag, når man kommer ud i værkstedet og kigger på det, man laver, så pludselig så får man en lidt ny idé. Så tager man et nyt lærer, og så går man lidt videre. Og så går man videre med, så tager man det, man lige var blevet færdig, og maler måske det færdigt, men måske først om 8 dage, eller 10 dage. Det er sådan, det foregår. Egentlig midt i hovedet, det er jo forskelligt, sådan som man. Hvordan de forskellige maler har det. Politikerne i Sorø, Region Sjælland, de fryder sig hver gang de har møde, for der har du malet et
maleri på væggen i rådsalen? Ja, ja det er jo nogle store felter. Altså, på en måde så er jeg skide sur på det, fordi... Jeg tror, at det er ret stort, hvis du ikke har set det. Jeg har set min datter, hun sagde, Gud, Ulla, det er dig, der har lavet det. Stort. Det er sandelig stort, fordi hun tilfældigvis var til møde. Og så ja, kan du slet ikke huske? Jo, jeg kunne godt huske. Og, men sagen er, at det var alt for billigt. Og det var, de trykkede jo prisen, ligesom alle andre. Men det, man skulle have haft, hvis det var statens kunstfond, så er der ligesom kunstorganisationen, de har fat i det. Men sådan var det ikke. Jeg blev trykket trynet. Hvis du har set det, så kan du... Jeg tror, ja. Er det ikke sådan andet, at kunstnere, de har alle sammen, uden undtagelse, en dårlig timeløn? Det kan man slet ikke regne med. Nej, det kan vi jo ikke. Men altså, det ser jeg heller ikke. Det skal til. Alice, det er jo fantastisk mange kunstværker, Ole har. Er det ikke muligt, at de skoler og institutioner kan få lov til at låne dem i en periode? Ja, det synes jeg, det har vi jo også gjort tidligere, og det synes jeg kunne være en rigtig god idé, altså, så de kommer ud og arbejder. Ikke? Altså, vi havde blandt andet en meget flot udstilling inde på Neurosearch, og det var sådan også en udstilling, hvor det var helt tilbage fra de gamle billeder, og så hele vejen op, så man kunne se udviklingen. Det synes jeg er lidt sjovt. Hvad er Neurosearch for noget? Det var sådan et medicinalfirma, som lukkede. Men det er jo rigtig, rigtig mange billeder, der er der, og der er nogle af Oles allerførste billeder, der han stadigvæk har beholdt. Ja. Jamen det er der, og han har aldrig haft, altså det med at sælge dem, det har været godt nok, når vi har været på udstilling, eller han har været på udstillinger, og der har været nogle af dem, der er blevet solgt, det har været fint nok. Vi havde en lidt sjov episode, den ved jeg ikke, om vi skal have med. Med et af hans hovedværker, som en bekendt ville købe. Og det var så også i orden. De var blevet enige om, at han skulle købe den der. Så dengang han skulle komme og hente billedet, så siger han, men jeg vil gerne have, at du sætter en anden ramme på. Og så siger Ole, så kan du ikke købe billedet. Og så solgte han det til. Så det er kunstneren, der bestemmer? Ja, det er det. Altså, og det var et eller andet med, altså, så han blev fyret, den der fyre, ikke altså, fordi han forstod det ikke, når det var, at han ligesom kunne sige, der skulle en flot ramme på, ikke? Det skulle være guldramme i stedet for en træramme, så ja, det var værket, der blev fremhævet. Der blev fremhævet, ikke? Ja, ja. Ej, det var det jo nok ikke, men altså, han forstod ikke Oles verden. Og det mærkede Ole helt klart, og så var det slut. Og sådan har han været, men altså, som regel er han meget glad for de personer, han sælger til, ikke? Det har han været. Men man ser jo også, at når der er fanisering, så snakker man med kunstneren, og kunstneren fortæller, hvad har der ligget bag tanker, og så siger man, ej, og så går man hjem, og så får man mere ud af det. Altså, det har Ole altid været noget karrig med, altså, fordi at han har ikke ville sige, hvad det er, han har tænkt på, da han har lavet det. Altså, det er ligesom rummet, og det er farverne, og det er formerne, der har lavet det. Der ligger ikke sådan en dybere mening, som de store gamle kunstnere havde med at ville vise enten et menneske, eller vise det indre af et hus, eller sådan noget lignende. Det er nej. Det er altså, man skal kigge på billeder, og så skal man opleve det, man oplever. Er det sådan, at man kan maile til dig, og så få en aftale om, at man kommer og kigger i galleriet? Ja, det er helt i orden. Det kan sagtens lade sig gøre. Og som sagt vil han også, vil vi godt kunne finde ud af at komme ud, hvis det var på virksomheder eller noget andet, hvis der er kunstforeninger rundt omkring. Ikke? Altså, det vil være helt fint.